Jeg er Jørgen Søndermark fra Realdania By & Byg, og jeg har lovet Visblue lige at komme og sige lidt om det sted, hvor de rent faktisk er ved at teste deres helt unikke batteriløsning. BoligPlus er et eksperimenterende byggeri, som vi har opført i Søborg. Består af 10 lejligheder. Det er resultat af en meget, meget lang proces, som startede i 2005, hvor der var en Energy Camp, hvor alle gode kræfter, arkitektforening, ingeniørforening, forskningsinstitutioner osv. sagde, hvad kan vi gøre for at skabe et mål, som er super ambitiøst, som ligger ud i fremtiden. Det blev så til et BoligPlus regelsæt, hvor man blandt andet tog hensyn til det der med, at mange af de her lavenergihuse skuffede i forhold til, når man så målte det reelle forbrug. Målet var, at vi skulle lave et hus, som går i 0, og vi kalder det Danmarks første reelt energineutrale etagebyggeri. Og det betyder, det reelle ligger i, at når man bruger energi i et hus, så bruger man især også rigtig meget energi til det strøm, vi tager ud til vores apparater. Så det her hus, det skulle levere 1700 kWh per lejlighed. Og så skal det stadigvæk gå i 0. Det skulle simpelthen være neutralt på egen grund. Vi skulle regne med ikke 20 grader i gennemsnitstemperatur i lejlighederne, som man skal ifølge bygningsreglementet. Vi skulle regne med 22 grader for at imødekomme det, folk reelt omsætter de her lavenergihuse til. Vi skulle regne med, at man havde 70% mere varmt vand i sit forbrug. Alt det skulle stadig gå i 0. Huset bliver energineutralt på egen grund ved hjælp af en forfærdelig masse solceller. Der er et stort ydende anlæg på taget. Der er et næsten lige så stort ydende anlæg på gavlen. Og så er der et anlæg her på facaden, som jo er integreret arkitektonisk. Man siger, at huset var arkitektonisk først færdigt, da panelerne blev sat op. Fordi indtil det, der var det et hvidt hus, som så har fået det der sorte spil med etagestore og endda mere end etagestore paneler. Da vi så var stort set færdige, så får vi en snak med Anders og med Søren, som har en helt ny batteriteknologi. Og så bliver vi interesseret, fordi vi har selvfølgelig alle sammen læst om, at Tesla, de kan lave den her Tesla-væg og så videre. Så vi vidste godt, det fandtes. Vi var måske bare lidt skeptiske over at introducere batteriet, fordi er der nu egentlig økonomi i det. Så derfor for vores vedkommende, så blev det først interessant, da de her kommer og fortæller om et helt nyt princip, som består af små colaflasker. Nej, det passer ikke. Det kommer Anders til at fortælle om senere. Men et helt nyt princip for batteri, som vi kan se har et potentiale for sig. Fordi det er i sin vorden, og nu må du rette mig, hvis jeg siger noget forkert, Anders, men som jeg har forstået det, og det jeg kan blive på som bygger, det er, at vi er et sted, hvor man egentlig kapacitetsmæssigt kan de samme ting i forhold til pris og ydelse, som et lithium-ion-batteri, som et Tesla-batteri vil kunne, men at der er simpelthen et udviklingspotentiale for, at det kan blive meget billigere. Og når det bliver meget billigere, så er det bliver super interessant. Og så begynder vi også at vise, hvordan man kan få et samspil med elnettet. Fordi med al den el, vi kommer til at hælde i vores elsystem fremadrettet fra vedvarende energi, fra sol og fra vind, så kunne der godt være en pointe i, at bygningerne, altså hele den eksisterende bygningsmasse, i virkeligheden skal være den buffer, som kan optage de der fluktuationer, som kommer til at bounce ind igennem elnettet. Hvis vi har nogen, som slags svingningsklodser kan stå og gøre det hele mere træt ved at kan optage og afgive, så bliver det faktisk også meget interessant på et samfundsplan. Så det er sådan set basen for, at vi så gik i samarbejde med Visblue og har fået installeret for første gang uden for jeres laboratorium et ret stort batteri, som er beregnet til at ligesom at ramme der, hvor det giver mening. Det er ikke et batteri, som kan optage 100% af, hvad de her solceller de yder. Men det er et, som ligger og tager, den gode top. Og hvorfor nu batterier? Jamen det hænger jo også rigtig meget sammen med den afregningsform, som vi lige pludselig blev ramt af. Da vi var i gang med at projektere, så var det lige ud af landevejen. Alt, hvad vi producerede solcellel, kunne vi bare sælge ud på nettet og købe tilbage til samme pris. Og som I sikkert ved, så kom der jo den her revision, som sagde, at vi skal ikke subsidiere solcellel mere. Og det er det, der er sket overalt i Europa i virkeligheden. Solceller skal begynde at klare sig selv på en anden måde. Men den model, man så har lavet i Danmark, det betyder, at inden for en time, man har en time til at bruge den strøm, der er produceret. Og den, der så ikke er brugt, den bliver solgt til en lav pris ud på elnettet til, jeg tror, pt. 60 øre.
Og har jeg så brug for elen senere, hvor solen ikke skinner, for i en anden time, så må jeg købe den ud på nettet til 2,5. Det er klart, det er der hele økonomien så ligger lige nu i batteriet, at det vi kan undgå at smide ud til 60 øre, men beholde og bruge senere, jamen det er faktisk forskellen på 60 øre og 2,5 hver for dem, der bor der. Det medfører så, at når vi så skal lave et afregningssystem, og det sidder vi så og arbejder med nu, I kan begynde at regne ud, det bliver rimelig kompliceret. Inden for en klokketime fra klokken 9 til klokken 10, der skal vi vide, hvor meget solcelleel er der kommet ind, hvor meget har vi købt ud fra nettet, hvem har brugt hvad, hvordan er det fordelt, og det skal vi så i øvrigt holde styr på 24/7, indtil vi har opsummeret en regning. Det bliver et gigantisk Excel-ark. Det er ikke særlig komplicerede regnestykker, men der er edderbank med mange af dem. Og det sidder vi så og kæmper med lige i øjeblikket, hvordan vi rent faktisk får den der afregningsform på spil. Vi fra Realdania, vi rettede faktisk henvendelse til nogle af de store almene boligorganisationer, som vi ved har sat store solcelleanlæg op rundt omkring, og spørger, hvordan håndterer I egentlig de her nye regler med den her timeafregning? Så sagde de, det gør vi faktisk ikke. I de tilfælde, hvor det egentlig allerede er, der lader vi det bare køre, og det bliver ikke en fair afregning. De projekter, vi har haft på Bedding, har vi lige så stille lagt i skuffen, mens vi venter på, at der er nogen, der finder ud af, hvordan pokker håndterer man det her. Så vi har været i en situation, hvor man fra statens side har lavet et system, som ingen ved, hvordan man håndterer afregningsmæssigt. Vores ambition har været, at afregningen skulle være fair, og den skal være motiverende. Og skal forstås på den måde, at man simpelthen betaler for det, man bruger, om man nu bruger grøn eller rød strøm. Motiverende forstået på den måde, at det vil være sådan, hvis man er pensionist og kan bruge sin vaskemaskine og opvaskemaskine midt på dagen, hvor solen skinner, jamen så er man ret sikker på, at man kører den til 60 øre. Hvorimod børnefamilier, som kommer hjem og skal starte det hele op klokken 6 eller klokken 7, og solen er gået ned, de er ret sikre på, at de bruger det til 2,5, indtil batteriet så kommer ind. Fordi der har vi så muligheden for at forlænge den her periode. Så det er sådan skåbet i, hvad vi arbejder med, og skåbet i, hvor man kan sige, at batteriet passer ind som puslespilsbrik i hele det her system.